Den smelter i nat. Vi filmer godt. På dig. Vi filmer godt, at han er ved at sove nu. Jeg sidder faktisk og skriver. Ja, det ser ud som om du sover så. Kom nu, syng for helvede. Kom så, drenge! Vil du mærke mine anaconda i nat? Ja! Drømmer jeg hellere ymer på dig. Har I hørt Enrique Iglesias med The Ping Pong Song? Ja. Bare den spanske version. Nej, det har jeg ikke hørt. Nej, den er så fed. Hvordan går det? Hvordan er det sangen? Jeg kan ikke huske den. Du vil have den amerikanske eller den spanske? Do you know what it feels like? Din lov for gæster, sværen, den er min. Det lyder virkelig sådan, hold kæft, hvor er det sjovt. Mit forståede sang til. Loving someone to see the rest is throw you away. Gay party. You know what feels like to be the last one. Nej, er I klar? Boom, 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 boom! I want you in my room! Feels like it lasts forever. Boom, boom, boom! Skal være til at spille jo.